Jeg skulle hellere. Så ligger jeg ud. Skal jeg gribe Mads, når han kommer? Eller hvad? Nå. Har du fik gribe en lille? Der er jo stadig noget fart på, så du skal nok stoppe det. Nej, lad være gribe. Ja, det er det han sagde. Eller det sagde han ikke den her gang, det var det han sagde sidste gang. Det får vi se. Jeg ser på fra hvor langt jeg bliver skubbet ud, når jeg rammer. Om jeg overhovedet kan få fat. Den er meget høj her. Jeg er allerede oppe i... Hvor højde? Nej, de har fjernet det. Det er lidt ærgerligt. Jeg kunne ellers godt lide den del der. Ja. Nå, kameraet kører, så det skal nok blive morsomt. Vi kan gå og kigge ned her. Jeg kører afsted. Ej, prøv at se, de kører rundt, hvis jeg gør det. Det kan jeg ikke lide. Jeg stiller mig fra, jeg glider, jeg er dårlig til det sådan noget. Se fra, hvad fuck skal man gøre her, mand? Der er ikke træstammer i det her område. Jeg ved, de rød ned. Nej. Når du kommer op, så kan du bare gå ud. Jeg har ikke nogen måde at gå to på de her. Man kan egentlig komme 4 over her. Man kan gå 2 på hver side, så tage den som om der kun er 2 reb. Man kan jo stå sådan her. Med fødderne på den ene. Så kan man stå 2 på hver. Man skal lige over her. Det er dejligt, man kan stå på. Det gør jeg. Det behøves du vel ikke. Du kommer bare ud også. Oppe. Haha. Den er lang, den her. Jo, over på den anden side. Så kører bussen. Ja. Vi skal vide, vi skal op i 18 meter fra jer.
Om lidt. Vi skal lige lidt videre. Kan du ikke lige høre, om de vil have, at jeg venter før jeg svæver? Okay, så sætter jeg mig, når jeg kommer over til svævebanen. Jeg kan meget bedre lide ørnen end alt det andet, mand. Den er rar. Gang 1000, mand. Hvad gør jeg som det her? Jeg må på det. Ups. Den her. Så er vi oppe i toppen. Så er vi oppe i toppen. Så er vi oppe i toppen. Jeg hopper i den. Den var dejlig, den her, ikke? Oh god. Du skal lige op i 18 meter, de lette. Der. Ja. Jeg er ved svævebanen. Jeg kan bedre lide den her end de andre. Hallo. Så er det den her. Den er ikke så slemt som de andre, det er en. Skal vi så svæve? Ja. Det er over til. Ja. Det er med også, så. Ja, skal jeg vente på ham? Nej, det behøver du ikke. Jeg skal på det. Ja, jeg hopper så. Bye bye. Motherfucker. Ja. Ej, det behøves man ikke. Det føler jeg ikke, man behøver. Ja, okay, jeg venter lige på en. Den lange er også blevet fjernet, mand. Der er kun den der 100 meter den vej. Ej, drej dig. Ben op. Pas på, du skal ramme ordentligt. Nå, så skal man klar. Jeg skulle mere til sådan noget her.
Så rykker jeg lidt videre, vel? Ja. Ja. Går det? Det var. Ja, bare kør. Hasta vista, baby! Jo, jeg skal lige over og ned. Den er ikke. Nej, jeg tror jeg tager den her en gang mere. Der er klart, hvis du er mod på det. Det er bare snoren nu, mand. Jo, nej, kom ned. Halleluja. Random redneck. Jeg skal prøve på gang. Gå på studio. Husk begge fødder på plade, eller den der madrassen. Motherfucker. Ja. Det var lidt ærgerligt, den anden del der ikke var der. Men... Det er irriterende. Men ja. Men det er desværre lige i øjeblikket. Ja. Ikke noget at gøre. Der kommer igen, bare roligt. Der kommer jeg igen.